Jeg fandt den her blomme, og den var bare så fin, og du var ligesom, du sagde til mig, at jeg skulle komme hen. Og så stod vi bare sådan... Ja, men hvad der sket? Jamen, så vendte jeg mig så om, og den her blomme, den snakkede nærmest til mig, ikke? Men så vendte jeg mig så om, og så var Astrid der ikke, og jeg har prøvet at kalde, og jeg let over alt efter hende. Ja, jeg skal finde hende. Den fra. Det er Astrid taske. Den er haft hele tiden. Wow. Hvem er på vej? Se, der er Astrid. Vi bruger for håben. Cheers.